Det her det er forsiden på vores rapport, Man kan aldrig føle sig sikker. Og det var en rapport, vi udgav i juli 2022, efter en meget lang proces. Nogle gange er sådan nogle processer lange, når man gerne vil gøre et grundigt stykke arbejde. Vi er 4 forfattere på den, 2 med juridisk baggrund og 2 med sociologisk. Og vi var som sagt ude at tale med ca. 25 flygtninge af deres familiemedlemmer, og spørge dem om, hvordan de har oplevet det her paradigmeskift. Vi har kaldt det en analyse af de retssikkerhedsmæssige udfordringer, at flygtninge mister deres opholdstilladelse. Og under det ligger altså det her paradigmeskift, og det vil jeg komme ind på nu. Så hvorfor har vi valgt den her undersøgelse? Hvorfor har vi ikke valgt at skrive om alt muligt andet? Man kan sige, at det her det er et område, som rigtig mange organisationer beskæftiger sig med. Blandt andet Jens fra universitetet, men også rigtig meget civilsamfund beskæftiger sig med civilsamfundet. Advokater inden for det her område beskæftiger sig med paradigmeskiftet. Og det gør de, fordi det har en meget, meget stor betydning for rigtig mange mennesker, og det siger rigtig meget om den udlændingepolitiske dagsorden, der er lige nu og har været i løbet af de sidste mange år. Så det er derfor, at det også er vigtigt for os at sige, at vi følger altså også den her udvikling. Og grunden til lige præcis den her undersøgelse, vi valgte at gå videre med den her undersøgelse, det var jo, som vi også har hørt hos Jens i dag, at der både i 2015 og 2019 har været paradigmeskift i dansk udlændingelovgivning, og det har været en svær lovgivning, og vi tænkte, det vil vi gerne dykke ned i. Danmark går enegang i europæisk kontekst. Det kan man diskutere, om Danmark gør længere. Det har Danmark i hvert fald gjort på et tidspunkt, og mange kigger mod Danmark. Nogle nævner endda den danske model, når man taler om udlændingepolitik og stram udlændingelovgivning. Jeg ved, Holland er meget interesseret i den danske model for tiden, som både er i forhold til at sende asylansøgere til et tredje land, hvis den aftale nogensinde kommer i hus, men også i forhold til at forsøge at sende syriske flygtninge retur til Syrien, som så ikke kan lade sig gøre. Så Danmark er på verdenskortet, må man sige, i høj grad, og det synes vi også er vigtigt at fokusere på i denne her rapport. Så har der været politisk fokus om at gå til grænsen af Danmarks internationale forpligtelser. Jeg ved, første gang Ministeriet, Udlændinge- og Integrationsministeriet, skrev deres udkast til paradigmeskiftet i 2019, der stod der noget med at gå til grænsen. Det slettede de så efterfølgende, og så skrev de noget, der var lidt mere, lidt mindre slemt, når man i hvert fald læser det. Men det var deres første udkast at gå til grænsen, eller gå til kanten af Danmarks internationale forpligtelser, og vi ved, det er det, man ønsker. Det er også retorikken omkring paradigmeskiftet. Så var vores forventning også om, i forhold til paradigmeskiftet, at inddragelsesprocessen for flygtninge og deres familier, den er meget uklar, og så har den enormt store konsekvenser for de her mennesker. Så det var også en af vores incitamenter for at gå videre med en analyse. Og så havde vi kendskab til, og har nu også kendskab til, at den praksis, der er på det her område, er uigennemsigtig, og den har et svagt menneskeretligt fokus med risiko for vilkårlighed. Og apropos retssikkerhed og beskytte ofre, så er det jo sindssygt vigtigt, og især inden for menneskerettigheden, at der ikke bliver truffet vilkårlige afgørelser. Så det har været et af vores meget, meget stærke fokusområder i den her rapport. Så lidt om det her, det var ligesom baggrunden for, hvorfor vi startede rapporten. Og hvad har vi så undersøgt? Ja, vi har undersøgt forskellige ting. Vi har valgt ligesom at gå 2 forskellige spor. Den første spor handler om, hvad lægger myndighederne herunder, Udlændingestyrelsen, særligt i første instans, vægt på, når de træffer afgørelse i inddragelsessager. Og inddragelsessager er, som vi ved, den her situation, hvor en person, en flygtninge, i sin tid har fået opholdstilladelse, og nu får taget den fra sig i de her tilfælde, fordi forholdene, er det blevet vurderet, har ændret sig i det land, eller det område, de kommer fra. Og det specifikke område, vi taler om her for syriske flygtninge, og det hvor der har været vores fokus, det er Damaskus og Rif Damaskus, som var de områder, der blev vurderet, havde ændret sig markant. Og derfor så skulle de flygtninge, der havde fået opholdstilladelse herfra, i princippet have revurderet deres opholdstilladelse. Og det var i omegnen af 1200 personer, som jeg husker det. Det var ret mange mennesker, der skulle have vurderet deres opholdstilladelse igen. Så vi var interesserede i, hvad er det egentlig, der bliver lagt vægt på menneskeretligt i de her vurderinger? Fordi menneskeretten skal fylde, når man træffer de her afgørelser, og den skal særligt fylde, når det handler om, hvor stærk en tilknytning har man til det samfund, man har levet i de sidste
5, 6, 7, 8 år i Danmark. Så det var det første spor. Det andet spor var ligesom, okay, nu kigger vi på, hvad kan man sige, det strengt juridiske i forhold til begrundelserne og vurderingerne. Men vi vil sådan set også gerne kigge på den sagsbehandling, der pågår i Udlændingestyrelsen, men også til og med Flygtningenævnet, som jo er anden instans for Udlændingestyrelsen. Og hvorfor vil vi gerne det? Det vil vi gerne, fordi vi for det første vidste, at de her processer, de er meget langvarige. Ventetiden har meget, meget stor betydning for de implicerede og berørte personer. Og så er det rigtig, rigtig svært at forstå, hvad der skal ske, når en person kommer til den første samtale med Udlændingestyrelsen, hvor Udlændingestyrelsen siger, godt, det her er en samtale, der handler om, at vi måske tager din opholdstilladelse fra dig. Det vi har fået kendskab til via de flygtninge og deres familier, vi har talt med, det er, der er simpelthen mange, der ikke har vidst, når de er kommet til den her samtale, at det er det, samtalen har handlet om. Det mener vi er et retssikkerhedsmæssigt problem. Og det gør vi blandt andet, fordi det er sindssygt vigtigt, når man som flygtning i sådan en sårbar situation skal ind og tage en lang samtale med Udlændingestyrelsen. Jeg ved ikke, om I ved det, men nogle af de her samtaler, de kan jo vare hele dagen. Og så kan man blive indkaldt igen, og du kan også blive indkaldt til en tredje samtale nogle gange. Det er nogle meget lange og nogle meget hårde samtaler, og nogle samtaler, der er baseret på den flugt, du havde for 5, 6, 7, måske 8 år siden. Så det mener vi simpelthen er ret væsentligt, at man ved, hvad det er, man skal til samtale om, og hvad man skal spørges om af Udlændingestyrelsen. Nogle af de her flygtninge har troet, at de skulle ind og tale om, hvad de har lavet i Danmark, i den periode, de har været i Danmark. Og der er ret stor forskel for, hvad man har lavet i, hvorfor man flygtede fra Syrien, og hvad man har lavet i Danmark. Så det er sådan et ret væsentligt opmærksomhedspunkt, vi har haft. Så derfor så tænkte vi også, det er sindssygt vigtigt også at tale om den her sagsbehandling, ventetiden, processen. Inden for menneskeretten, der er det også vigtigt, og der bliver man også beskyttet som borger af de processuelle garantier. Og en processuel garanti handler blandt andet om, at når man står i en særlig sårbar situation, som man er, når man for eksempel er asylansøger og flygtning, der er i risiko for at få inddraget sin opholdstilladelse, så skal der tages hensyn til det. Og det var vores udgangspunkt for de her 2 spor. Godt. Så vores metode har været en juridisk analyse, men den juridiske analyse kan ikke stå alene. Så derfor så har vi også, som jeg har fortalt jer om, været ude at tale med flygtninge. Vi har talt med flygtninge om deres erfaringer, og vi har talt med flygtninge, der enten har været i processen på det tidspunkt, hvor vi har talt med dem, er kommet ud på den ene eller den anden side, eller var i processen på det tidspunkt, hvor vi talte med dem. Vi har selvfølgelig også været i kontakt med alle de organisationer, der arbejder med det her område. Vi har været i kontakt med de advokater, der repræsenterer flygtninge i den her situation. Det, der er med repræsentation i forhold til advokater, det er jo, at du får ikke repræsentation i første instans. Så det får du først på det tidspunkt, hvor du har fået en negativ afgørelse fra Udlændingestyrelsen. Så kan du få lov at få råd og vejledning af en advokat, som repræsenterer dig ved Flygtningenævnet. Men sagen er jo, at man har rigtig meget brug for rådgivning og vejledning, når man også er i Udlændingestyrelsen. Så har vi Dansk Flygtningehjælp, og vi har rigtig mange andre organisationer. Refugees Welcome kender I nok. Der er meget, meget gode til og meget vigtige for flygtninge i den her situation. Men det er altså ikke en advokat, der repræsenterer dem direkte i deres sag. Så har vi også analyseret myndighedernes praksis, som jeg også lige har talt om. Vi har fået adgang til nogle afgørelser, og jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har forsøgt nogle gange at få aktindsigt for udlændingemyndighederne, men jeg kan fortælle, det er også en langvarig proces. Det er en helt anden analyse, der handler om, hvor lang tid man skal vente på at få adgang til diverse afgørelser og diverse retningslinjer. Det har taget noget tid, og det er en skam, fordi det er ret vigtigt for et produkt som vores, at vi også har adgang til de beslutninger, der træffes fra myndighederne, og de retningslinjer, de tager udgangspunkt i. Jeg skal lige være opmærksom på, at du skal være færdig 5 minutter i halv. Tak. Ellers kan vi har et program. Ja. Tak for det. Der er heldigvis et kvarter til, men jeg skal nok gå hurtigt videre. Godt. I vores rapport, som I kan læse, hvis I har lyst til, der er som sagt også et resumé, som er fint at orientere sig i, har vi taget nogle citater med. Jeg tog det her citat med i dag, fordi jeg synes, det illustrerer meget godt, hvordan en flygtning, i hvert fald nogle af de flygtninge, vi har talt med, oplever den her proces. Så en flygtning fortæller, at det var som om, jeg havde bygget et hus, og de havde revet det ned på et øjeblik. Jeg kommer aldrig til at glemme den dag.
Og det her illustrerer den dag, hvor pågældende her fik inddraget sin opholdstilladelse fra Udlændingestyrelsen. Og når vi taler med de her flygtninge, så er det her billede, de tegner. Der var også en, der sagde, at hvorfor fik de ikke bare at vide fra starten af, at Danmark ikke ville have dem? Fordi det er den oplevelse, rigtig mange sidder med, når de bliver indkaldt til en samtale. Jeg synes, det er en ret vigtig pointe, det her med, hvad hvis man på tidspunktet, hvor man kom til Danmark over for den situation, hvor man skal tale med de danske myndigheder om, at ens opholdstilladelse inddrages. Og man havde nok heller ikke vidst i Danmark, hvad der ville ske 7-8 år senere, men det er ret vigtigt, at der er sket sindssygt meget i den periode, fra de her mennesker har fået en opholdstilladelse i 2015-2016, til de er kommet til en inddragelsessamtale 5-6-7 år senere. Så det har vi også fokuseret på. Men jeg synes, det her det illustrerer meget godt de fortællinger, vi har mødt. Godt. Vi har jo talt med nogle flygtninge af deres familiemedlemmer, og det de fortæller, det er, at inddragelsesprocessen og den lange ventetid, det påvirker dem på en måde, hvor de oplever, at de har en angst for, at de bliver adskilt fra deres familie. De kender ikke til processen. De ved ikke, hvad der skal ske med deres opholdstilladelse. Og ventetiden og uvisheden er enorm. Det fylder rigtig, rigtig meget. Nogle af de her processer, de varierer i tid, men vi har analyseret os frem til, at det cirka tager et år fra inddragelsesprocessen starter i Udlændingestyrelsen, til den er sluttet i Flygtningenævnet. Og så skal man jo på udrejsecenter, hvis man har fået en negativ afgørelse der. Men et helt år, hvor du ikke ved, hvad der skal ske. Og så er det jo så også sådan, og det er også en helt anden historie, hvor mange af de her opholdstilladelser er jo blevet, eller afgørelser er jo blevet omgjort i Flygtningenævnet. Så mange af dem her, der er gået og ventet meget, meget lang tid på deres sag, har selvfølgelig fået en positiv tilladelse, men følelsen og oplevelsen har jo stadig været enorm for dem. Og det er ret vigtigt at huske på, at selvom man har fået sin opholdstilladelse, eller den ikke er blevet inddraget, så sidder det stadig i rigtig, rigtig mange af de her menneskers... de sidder stadig i dem. Godt. Det de også fortæller, det er, at det vi kan se, det er, at det bidrager til fysiske og psykiske udfordringer. Der er en manglende tillid til systemet generelt. Og så bliver der truffet nogle uhensigtsmæssige beslutninger. Altså, der er også mange, der vælger efter, der er nogen, der vælger efter allerede, at man har fået en afgørelse i Udlændingestyrelsen, altså hvor sagen ikke er afsluttet, simpelthen har forladt Danmark. Og det gør man, fordi at man ikke har en tillid til, at det system, man er en del af, hjælper en. Og det skaber også en udfordring på europæisk niveau, kan vi se. Fordi det er jo ikke det, der er meningen med det fælles europæiske system, at folk skal gå fra det ene land til det andet. Men det er simpelthen det, der har været udfordring. Det er ikke mange, vi ser, der har forladt Danmark før den endelige afgørelse, men vi ser det altså, og vi ser også folk, der går under jorden, naturligvis. Godt. Så, vi har fundet ud af, og det her det er egentlig bare sådan en skitsering og sådan et groft overblik over de største menneskeretlige udfordringer ifølge os, og de er faktisk lidt blevet nævnt også med Jens oplæg tidligere i dag, og det er jo fint, at vi er enige på det her område, for noget af det, vi synes er mest problematisk ud fra et menneskeretligt perspektiv, det er, at de her vurderinger i sager om inddragelse for flygtninge og deres familie, det baserer sig altså på praksis, der handler om kriminelle udlændinge. Og det mener vi ikke er et sammenligneligt grundlag i forhold til de her mennesker, for de har ikke gjort noget forkert. De har ikke gjort noget kriminelt, men det vi har at bruge som fortolkning, det myndighederne har at bruge som fortolkning, det er på kriminelle udlændinge. Og der bør der altså være meget stor forskel i proportionalitetsafvejningen, når man skal finde ud af, om inddragelsen eller om opholdstilladelsen kan inddrages. Så det er den første udfordring, vi ser menneskeretligt. Så har vi dykket ned i 2 konkrete problemstillinger, der handler om tilknytning til Danmark, hvor vi mener, at udlændingemyndighederne i sager, hvor der er børn, ikke foretager en grundig nok vurdering. Vi mener heller ikke, at udlændingemyndighederne foretager en grundig nok vurdering i de sager, hvor der er kommet familier hertil, som har børn, men hvor børnene er blevet voksne. Det er for eksempel en situation, hvor man er kommet hertil til Danmark med sine børn, som i mellemtiden, i den periode, de har været i Danmark, er blevet voksne.
Det er unge børn på 19 og 20 år, som så får inddraget deres opholdstilladelse, men hvor forældrene for eksempel ikke gør. Der står du så i en situation, hvor man skiller familier ad, men fordi børnene er over 18, så er der ikke et hensyn til familiens enhed i lige så høj grad. Det udfordrer vi og siger, at vi er ikke helt enige i den fortolkning, i hvert fald ikke i den snævre fortolkning, som myndighederne tager i de her sager, fordi der er altså andre grunde, andre hensyn, man kan lægge vægt på, når man skal vurdere familiens enhed. Når det handler om børn, det nævnte Jens også tidligere, der er der blevet foretaget en vurdering fra ministeriets side om det her med, at de første 8 år i princippet ikke skal gælde som en tilknytning til det danske samfund. Det er vi ikke enige i. Og vi mener ikke, at man kigger overordnet på den praksis, der er for den europæiske menneskerettighedsdomstol, og vi mener, at der skal inddrages mange andre hensyn i den her vurdering. Så det er de 2 spor, vi går ind og udfordrer, og så udfordrer vi den lange ventetid. Fordi det mener vi simpelthen er så vigtigt et element for de her mennesker, når man taler om sager om inddragelse. Vi mener heller ikke, at myndighederne i høj nok grad foretager den vejledning, der skal til, når der sidder et menneske, der står i en så usikker situation, hvor man kan miste sit opholdsgrundlag i Danmark. Der er nogle regler, der siger for eksempel, at står man i en situation, hvor man er meget sårbar og usikker, så skal myndighederne i højere grad tage hensyn til det. Det kunne for eksempel være, at man orienteret om, okay, inden for de næste 3 måneder, der er der en periode, hvor du ikke får et svar. Det mangler vi at se. Vi mangler at se, at man tager hånd om, at de her perioder er lange, og vi mangler at se, at man tager hensyn til, at de her mennesker, de er sårbare. Så det er noget af det, vi har fundet ud af. Og vi har fundet ud af andre ting også omkring, hvad kan man sige, det mere sagsbehandlingsorienterede og ventetiden og det processuelle. Det står alt sammen i vores rapport, som jeg håber, I vil orientere af, hvis I synes, det er interessant. Og ellers så håber jeg bare helt generelt, I vil blive ved med at kæmpe for den her dagsorden. Fordi det er simpelthen så vigtigt, at der er sådan nogen som jer derude, der bliver ved med at kæmpe for den her gruppe af mennesker, der ikke altid har den stærkeste stemme. Så tak for det, og tak fordi jeg måtte komme i dag. Tak. Jeg tænkte på, at jeg ved, der er et kriterie, som Udlændingsstyrelsen bruger i de her sager, som er, om folk er troværdige. Og hvis med samme de ikke er troværdige, så kan de udvises alene af den grund, uanset om de faktisk er forfulgte. Og problemet er så, at det troværdighedskriterie, som vist også er indført af Støjberg, at det fortolkes virkelig stramt, så når de interviewer dem, så spørger de om de samme ting på flere måder, flere gange. Og hvis man bare én gang kommer til at sige, et eksempel jeg har hørt er, om det var en blå bil, eller om det var en sort bil, der hentede min mand, så har man ingen troværdighed, og så kan man udvises på den baggrund. Jeg vil høre, om I har taget det med, og mens jeg har chancen, siger jeg lige også, at jeg også gerne høre, hvordan er rapporten blevet modtaget af politikerne. Og så har jeg en lille kommentar, meget kort, at på et tidspunkt var der en minister, som sagde, at det her flygtningenævn, de traf domstolslignende afgørelser, og så var det Michael Schødt, komikeren, kommenterede, jamen så må Danmark være et retsstatslignende samfund. Okay, nu skal jeg se, om jeg kan huske alle dine spørgsmål. Det første er om troværdighed. Det er rigtigt, at troværdighed fylder ret meget i de her sager, men altså generelt i asylsager og flygtningesager, men lige præcis i forhold til inddragelse og lige præcis i forhold til de her syriske flygtninge, der fylder det delvist, fordi at det først og fremmest handler om situationen har ændret sig i hjemlandet, og det kan man ikke diskutere. Så det diskuterer de slet ikke med de flygtninge, de har til en samtale. Så kan de diskutere, om der er sket noget i mellemtiden for den enkelte person. Og der kommer troværdigheden ind. Altså har man ligesom fået et motiv, mens man har været i Danmark. Og det er der jo rigtig mange, der siger, de har, fordi de er blevet profileret, fordi de i den tid, de har været i Danmark, for eksempel har været politisk aktiv. Så er man jo profileret. Og det er der også mange af sagerne, der faktisk er faldet på ved flygtningenævnet, og det er også en af grundene til, at omgørelsesprocenten er så høj. Troværdigheden er ikke noget, vi er gået ind i, og det er vi ikke, fordi at det er ikke det, der fylder allermest her, men det er ikke uvæsentligt at gå ind i, og vi har også talt om, hvorvidt vi skal ligesom analysere den her praksis i højere grad. Jeg ved, at Michaela
for Refugees Welcome har en rapport, der handler om troværdighed i asylsystemet. Den er meget, meget spændende, og jeg kan bare anbefale alle at orientere sig i den. Så hun har i hvert fald dyrket det. Men det er ikke en kamp, vi har taget her. Og så var det... Modtagelsen, ja. Modtagelsen politisk har været blandet. Altså vi orienterer os jo faktisk rigtig meget her. Også vi orienterer os med myndighederne. Vi har rigtig fin dialog med både styrelsen og ministeriet. Og nogle af de anbefalinger, vi har givet i den her rapport, har givet anledning til, at man ønsker at revurdere noget. Men de store linjer er, der ikke er sket særlig meget. Det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerligt. Det havde vi heller ikke forventet, lad mig sige det på den måde. Der skal noget mere til, men det er rigtig vigtigt for os, at vi har det her grundige udgangspunkt for at på sigt forhåbentlig skabe en forandring på det her område. Vi bliver ved med at monitorere, og vi bliver ved med at følge op på det her område på sigt også. Og så var der noget med flygtningenævnet. Det tror jeg vælger ikke at kommentere på i den her omgang. Ja. Yes. Jeg vil bare lige høre det måske lidt teknisk på en eller anden måde, men jeg ved, at i forbindelse med den nye hjemrejselov, er der jo lavet den her, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, en hjemrejseydelse. Altså en ydelse, man kan få, hvis man vælger, efter man har fået en afvisning, at rejse uden at anke sagen. Altså at der er en belønning for ikke at anke. Gælder det også i forhold til inddragelsen af opholdstilladelser, var mit første spørgsmål. Og det andet, er der, er der noget juridisk i forhold til den lov, at man kan belønne folk for ikke at anke en sag? Fordi fra hvor jeg står, tænker jeg, at det burde der være et juridisk argument for, at der er noget i vejen med den lovgivning, men jeg er absolut ikke jurist, så det vil jeg bare lige høre din kommentar på. Ja, altså med hjemrejseloven der var der en række tiltag. Der var også en kontrakt, man skulle skrive under på for at være med til at forberede hjemrejsen, og der var også nogle penge, man kunne få, hvis man ikke ankede sagen. Man kan sige, at alle har jo mulighed for at forlade Danmark, når de vil. Incitamentet for at gøre det er nok større, hvis du får penge for det. Ja, man kan også i sager om inddragelse, er jeg ret sikker på, også få penge, før sagen er afsluttet. Jakob, det kan man godt. Ja, lige præcis. Ja. Det er jo ikke uden, hvad kan man sige, konsekvenser, det her med at modtage de her penge. Jeg ved heller ikke, jeg har ikke noget overblik over, om det overhovedet bliver brugt, om man overhovedet, altså for ikke at anke en sag. Det er jo mere signalværdi. Men vi udfordrede det ikke direkte juridisk, da det der lovforslag kom. Men det er bestemt ikke irrelevant, lad mig sige det på den måde. Ja. Jeg vil godt tage fat i det, du sagde til sidst, men nemlig, at civilsamfundet spiller en rigtig stor rolle. Og det synes jeg, der har været mange vildt gode eksempler på, især i forhold til syrerne. For et par år siden var der en syrisk mand, som arbejdede ved Danfoss i Nordborg, tror jeg. Der var det faktisk arbejdspladsen, og det var 3F, der kørte en mega kampagne for Sami der. Og vi har også i Odense, hvor jeg kommer fra, en stor familie, hvor det var klassekammeraten til en af børnene i 8. klasse, som startede en kampagne, gik til aviserne og fik også med til det, og for eksempel så vi samlede 800 mennesker en torsdag formiddag i Odense i protest mod det. Og det er selvfølgelig et plaster på såret i, den der enormt hårde situation. Men jeg tror, at det er vigtigt, fordi at flygtningene ved, at de ikke er alene, at der er ikke kun Tesfaye og politikeren, der er et andet Danmark, og det er sådan set også det, vi dyrker her i fællesinitiativet. Ja. Helt enig. Der er kun plads til et spørgsmål. Kort kommentar. Mere. Kun et, fordi vi har desværre. Tak for dit oplæg, Trine, som var godt. Men det var bare en enkelt ting. Jeg har et spørgsmål til dig. Har I foretaget en undersøgelse om
Hvorfor altså myndighederne? Og jeg tror ikke på, at det er myndighederne, altså, der laver noget i strid med loven eller med menneskerettighederne. Fordi altså, jeg ved, at der sidder altså, mange altså, udenlandske medarbejdere. Både i for eksempel altså, Flygtningenævnet og Udlændingsstyrelsen. Lige præcis, og Udlændingsstyrelsen. Og fordi altså, jeg er ikke etnisk dansker, altså jeg er palæstinenser. Men nu altså, jeg betragter mig selv som nydansker. Altså jeg kan fortælle, at der er ligesom haven mellem nogle altså, nationaliteter fra deres land. Og det gør det stadigvæk altså, her i Danmark, selvom at vi bor altså, i Danmark. Men det gør det stadigvæk. Så det er det, altså, man skal være altså, påpasselig med. Så det du siger, det er det politisk? Når I laver en undersøgelse. Ja. Okay, så det du siger, eller det du udfordrer, det er, at vi skal ikke sige, det er myndighederne, der laver fejl, det er politisk. Ja. Og selvfølgelig er det politisk. Selvfølgelig er det politisk, fordi det er myndighederne, der agerer efter den lovgivning, der nu engang er blevet vedtaget. Men når det så er sagt, så er det jo også rigtig, rigtig vigtigt, at man kigger på de myndigheder, de sagsbehandlere, den kultur. Det er jo ikke den ene, det er jo ikke den enkelte sagsbehandler her, og det er vitterligt ikke det, vi taler om. Vi taler om de strukturer, der også er i for eksempel en styrelse som Udlændingsstyrelsen, hvor man foretager generiske vurderinger i de enkelte sager. Det udfordrer vi. Og det ved politikerne jo ikke nødvendigvis, at det er sådan, man forvalter loven. Men vi synes, det er vigtigt, at man også kigger på de styrelser, som sidder med den lovgivning, der er blevet vedtaget. Er det sådan, man skal fortolke lovgivningen, eller er det ikke? Men jeg er helt enig i, at det starter politisk, men vi bliver også nødt til at kigge på, hvordan det bliver fortolket. Ja, så tror jeg, at vi skal til at holde pause og have noget frokost, og vi siger tak til Trine. Tak.